En ny ugeavis har set dagens lys i Munkebo. Munkebo Avis, som bladet er kommet til at hedde, har set dagens lys, fordi en række mennesker mente, at der blev et tomrum efter, at lokalposten blev overtaget af Fyns Stiftstidende. MLTV var med, da det første eksemplar kom på gaden. Det er en stor glæde for os at kunne overrække det første nummer af Munkebo Avis, og vi håber, at der kommer rigtig mange numre endnu, og at munkeboerne bliver glade for deres nye. Egen avis, det er en avis, der er målrettet Munkebo. Jamen, jeg siger tak for det første eksemplar, og jeg kan sige, at man er jo i en situation, hvor tingene går hurtigt, og netop en Munkebo-avis kunne vi sige, at man kunne have et ambivalent forhold til i dag, hvor vi går imod storkommunen. Men omvendt, så er jeg også sikker på, at selvom vi får en storkommune, så vil dynamikken være og skal være i også i lokalsamfundet. Så derfor synes jeg, det er ganske udmærket, at I gør det her forsøg. Så jeg vil ønske jer held og lykke med det. Jo, tak. Og jeg kan da sige, at forsiden ser det umiddelbart spændende ud med overskriften dejlig i Munkebo. Ja, det er sikkert noget, det er sikkert, der passer godt. Ja, ja. Så jeg siger tak, og jeg vil ønske jer held og lykke med, jo, tak, med initiativet. Så. Vi glæder os. Mm-hmm. Ja, men og så er revyen klar på bagsiden her, kan vi se. Okay. Så. Der er sikkert også lidt om Munkebo i den revy, det er, så det passer mig. Ja, det passer mig godt. Jeg tænkte, der var lige lidt ekstra så nu. Ja, yes. Ja, ja. Men det er udmærket. Og der er foreningerne kommet i fokus, kan vi se her. Og hvis man må gå ud fra, at det vil blive en bedre situation fremover, ikke, når alle det her ferie er overstået. Ikke, og hvor, jo, men vi ved og også fra... Selv politiet har haft ferie. Ja, vi ved også fra vores, sælgere, at de siger, lad os nu lige se, hvad det er for noget. Ja. Jo, men det er jo så er også vigtigt, at det første lige kommer ud, så man jo kan se lidt om stilen og... Ja. Det bliver spændende. Så det bliver. Men nogle andre omstændigheder, så er det rart, at der er nogen, der tør prøve noget nyt. Og ikke alene lade det blive ved snakken. Men også gøre noget ved det. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Må jeg have lov til at overgive første nummer af Munkebo Avis? Det må du da i hvert fald. Ja, det er helt egen avis. Vores Munkebo Avis. Tak skal du have. Og så vil jeg byde jer på et rygstykke. Jeg ved ikke, hvor mange I er, men hvis I har en lille... Ja, fire. Det er da ikke en spændende skål. Ja, kan du ikke det? Nummer er en helt egen avis. Ja, det må du da gerne. Ej, så må du få et rundstykke til, når du skal sidde med os. Ja. Tak skal du have. Er der flere der? Det ser da blot ud. Ja, ikke? Jo, det gør den godt. Men vi håber også, at vi er glade for den. Ja. Det er godt. Ja. Men Hansen, nu har vi jo set nogle folk fra Kjær Mindervis dele en Munkebo-avis. Hvad er det for noget? Jamen, det er første nummer af Munkebo-avis, som rigtig nok Kjær Mindervis udgiver. Og det er jo fordi, det er jo ingen hemmelighed, at vi er kommet i en helt ny konkurrencesituation, da vi fik den store Nordøstfyns Avis. Den var blevet lavet ved en fusion med den gamle lokalpost her fra Munkebo og Østfyns Avis over i Langeskov. Og den udgives af Fyns Stiftstidende, og Fyns Stiftstidende, det er altså en alvorlig konkurrent. Og mod sådan en konkurrence, som vi ved har mange flere økonomiske kræfter end os, så måtte vi jo finde på et eller andet. Og så satte vi os ned og siger, hvor er mulighederne? Vi var i forbindelse med forskellige mennesker heroppe og havde et møde med nogle mennesker, vi vidste, at havde et stort netværk. Og så sagde de til os, jamen, kan I løfte en opgave og lave en avis, der retter sig mod Munkebo? Og den gik vi så hjem og tykkede på, vurderede det lidt økonomisk, eller vi vurderede det der meget økonomisk, og sagde så, ja, det vil vi gerne, for vi kan godt mærke, at der er kæmpe behov oppe i Munkebo for, at de får deres egen avis igen. Og derfor så er Munkebo Avis blevet født. I har altså fået henvendelser fra folk, der gerne vil have noget nyt? Jamen det har vi, fordi Munkebo er med lokal, der var meget, lokalposten var jo
sin lidenhed til trods, var det jo et meget vigtigt medie her i Munkebo. At der var jo mange mennesker, der blev orienteret lokalt igennem lokalposten. Det vidste vi også godt allerede, da vi havde Kalmindeavis onsdag og arbejde heroppe. Vi havde meget ofte, blev vi jo klar over, blev vi jo fik beviser på, at man var meget glad ved lokalposten. Og når den så forsvinder efter så mange år, så bliver der et mediemæssigt tomrum. Og det beder man så også om at løfte. Og det er det, vi har gjort. Der skal herfra lyde et velkommen til den nye avis.